Hej, og velkommen til den her video. Jeg kan ikke sove om natten. Det kan godt være, at du kan, men jeg kan ikke på grund af den sidste video, hvor jeg kom til at putte en lader ned i Audi R8's bagagerum. Så jeg bliver nødt til at gøre noget ved det, men følg med lige efter introen. Vi er tilbage i garagen. Nu skal I bare se her. Det her, det bliver min midlertidige løsning på, hvad der skete, hvis den her lille lader, den gik i brand, mens den var inde i Audi'en. Og alligevel en plastikstol for Biltema. Altså, hvis der sker noget, så sker der noget alligevel. Så tænker jeg, at det her, det dur ikke. Det bliver jeg nødt til at lave det om. Så i det afsnit, der cutter jeg simpelthen ledningerne og gør dem længere. Nu skal vi bare se, hvordan jeg gør. Nej, vent lidt. Det er sgu rigtigt. I skal bruge en loddekop, noget loddetænd, noget krympeflex, noget isolerbånd. Og så skal I kunne finde noget lodde uden at brænde fingrene. Og det viser jeg lige, hvordan man gør nu. Jeg roder sindssygt meget på det her bord, men jeg har ikke lige tid til at rydde op nu. Her har vi loddestationen. En velmand loddekop med en sindssygt bøjet spids. Den er lidt voldtaget. Vi tænder lige for den. Den lyser fuld skrue. Så er der selvfølgelig nogle måder, når man skal lave nogle ledninger sammen på. Man kan jo bruge det her gammeldags shit, men det gør vi ikke. Der er noget isolerbånd eller noget krympeflex, det kan vi gøre. Sådan, det kommer vi væk. Det er på old school. Jeg har fundet noget kabel. Jeg har fundet en tang til at klippe det over med. Loddekolben bliver varm. Loddetænd. Det er her. Krympeflex, den var her. Det kan godt være, at den er for lille. Det finder vi lige ud af. Lad os så komme i gang. Vi bruger vores seje carbon her. Den der. Juhu, det virkede. Og så er det nu, vi tager plussen af og minus. Sådan. Så tager vi lige laderen og ser alt det der guldfolie, jeg stadig har, for da vi farede købet af Audi'en. Sådan. Så skal vi lige passe på alle de ledninger. Vi rydder lige op. Jamen, så er vi jo i gang. Det du lige skal vide, det er, at når du laver sådan en sindssyg ting med at klippe den originale ledning over på din lader, så er der ikke mere garanti. Og den chance tager jeg gerne. Jeg ved jo alligevel, at de går i stykker og løber på, så derfor så gør jeg bare sådan her. Nu har jeg jo gjort det. Så skynder man lige at afisolere. Bruger lige den her tang. Sådan. Så skal man lige afisolere. Det gør man sådan der. Og sådan. Så snor man lige de her rundt lynhurtigt. Og den her lyn rundt. Så tager man lige den anden ende af laderen. Splitter lige ledningen op. Whoopty. Så afisolerer man lige den her. Sådan. Og den her. Okay. Det bliver værst for dig selv. Så. Så tager vi også lige at dreje dem. Og dem. Så fandt jeg lige noget krympefolie. Jeg tror, der var lige lidt bedre. Det var lige lidt tykkere. Det tager vi lige. Drej i dem her også. Det tager vi lige og sætter ned over. Sådan. Og nej, der er en gul. Gud, er en gul gul. Jeg tror, vi tager gul. Vi tager flere af dem. Der er en gul her også. Jeg kigger lige på dem. Jo, farven er ligegyldig. Så
så bliver det altså vigtigt. Fordi nu skal jeg altså lige tjekke, at den røde, den stadig er den røde, for den er sort på den her side. Det snyder, men den røde er røde. Hvis du bytter om her, så går det galt. Det kan jeg lige så godt sige dig med det samme. Sådan her. Snor lige ledningen rundt om. Sådan. Så hænger det her flyver i luften. Så skal vi lige se, om der er gang i loddekolben. I loddesværet. Så nu kan vi se her, at den varmer godt. Sådan. Nu bliver det high-tech, fordi nu skal man sætte loddekolben på, så den lige kan varme. Virkelig dårlig spids, jeg har på den. Så lader man lige loddetænden trække ned på det første lag, så man ved, det er varmt nok. Så giver man det lige en ordentlig en der. Og lidt på den anden side, og lader loddetænden løbe rundt i kobberet. Så den sidder ordentligt fast. Sådan, så giver vi slip. Pas på, at loddekolben ikke rammer noget. Så puster vi. Det var den første. Bingo. Ej, hvad er det for noget? Klunds. Skal du bare se her. Så tager man lige spidstangen. Så kan du lige mærke, at der ikke er nogen, noget, der strider ud, eller noget, der er skarpt. Så tager jeg lige et lille stykke isolerbånd. Bare lige lidt. Den tager vi lige her. Vikler rundt om. Bum bum. Bum bum. Sådan. Så kan vi trække hætten på. Bingo. Vi laver lige den anden færdig først. Og så varmer vi lige de her krympeflex, til de sidder ordentligt. Så skal vi lige finde ud af, hvor lang den skal være. Korter lige den her strips her. Jeg laver den lige en meter længere. Så der ikke er for meget. Ikke er for meget strømtab. Jeg laver lige den der. Så gør vi det samme med den anden ende. Splitter kablet. Det er lidt tykkere det her kabel, det gør ikke noget. Bare det ikke er tyndere. Så gør vi lige sådan der. Så drøner vi dem her rundt. Skal vi jo gøre dem her rundt. Og så tjekker vi lige, at den anden ende i virkeligheden også er den her. Yes, det er samme kabel. Man vil helst ikke lade den anden stump sammen med den her. Så den passer. Vi sætter lige de her to hætter på. Laver i den blå i den anden ende. Det bliver mega sejt. Sådan. Hvad siger I så? Her er stikkene. Og her er laderen. Prøv at se her. Det gjorde jeg ikke det der. Nu tager jeg lige og sætter laderen på. Husk nu. Sort til minus. Og rød til plus. Og så har vi vores stik. Bingo. Og vi har den i vintermode. Men prøv nu at se her.
Prøv nu at se her. Nu kan vi sætte den helt herover. Den der kan ikke brænde, og hvis det er, så er der ikke lige, så er det kun nogle kasjekasketter og lidt kan blok og lidt udstyr, der brænder, hvis den brænder herfra. Er det ikke fantastisk? Nu ligger den helt derovre. Det tog ikke mere end 5, 6, 7, 8 minutter. Og nu er laderen langt forbi den, og ledningen slutter her fint lige i aften. Så altså, hvis du synes bare lidt af det her var fedt, så giv en lille like. Altså det der med, at jeg kunne lade nogle ledninger sammen, hvis du synes det var fedt, så giver du i hvert fald en like. Ikke? Og så deler du lige den video med alle dine venner og altså hele internettet, hvis du ikke har lavet. Så bliver jeg glad. Og så følg med, fordi det kan godt være, at jeg finder på andre crazy stuff, som rent faktisk kan bruge til noget, at det ikke kun er tosset.